Hvordan ser samfundet på Jehovas vidner, og hvordan ser Jehovas vidner på samfundet? Skrevet af Selena, Rebecca og Lotte. Oversigt. Etik. Fakta. Hvad synes dem uden for trossamfundet om Jehovas vidner? Hvad synes vidnerne om dem uden for trossamfundet? Hvad tror Jehovas vidner på? Hvorfor mister Jehovas vidner medlemmer? Hvilke konsekvenser har vidnernes regler? Hvad har religionen til fælles med de religioner, vi selv kender? Ritualer og traditioner. Etik. Jehovas vidner læser i Bibelen, at det er forbudt at modtage blod fra andre mennesker. En medicinsk blodtransfusion er derfor uetisk for Jehovas vidner, da det er imod Guds ord. Fakta. Jehovas vidner er Danmarks 4. største trossamfund. I Danmark bor der ca. 14.500 Jehovas vidner. Jehovas vidner er kristne. De anvender primært deres egen bibeloversættelse, som adskiller sig fra andre bibeloversættelser på flere punkter. Jehovas vidner ønsker ikke lægebehandling. Jehovas vidner tror på hele Bibelen. Jehovas vidner bruger kun deres egen bibeloversættelse. Jehovas vidner har ændret Bibelen, så den matcher deres tro. Jehovas vidner vil ikke engagere sig i samfundet. Jehovas vidner ser ned på mennesker fra andre religioner. Hvad synes dem uden for trossamfundet om Jehovas vidner? De kristne afviser, at Jehovas vidner er en del af kristendommen, fordi at kristendommen er defineret ud fra trosbekendelsen. Her er treenigheden central. Men Jehovas vidner afviser, at der er den treenighed. I stedet lærer de, at Jesus er skabningen, som er under Gud. Jehovas vidner fejrer ikke fødselsdag og nationale og religiøse højtider som fastelavn og jul. Det betyder også, at Jehovas vidner er meget anderledes fra kristendommen. Historisk set er Jehovas vidner blevet til i en protestantisk kultur, fordi de har samme hellige skrift, Bibelen, som resten af de kristne. Og Jehovas vidner har gennem sin historie sagt, at de selv er kristne. Dem, der ikke er troende, eller dem, der er en del af en anden religion, synes det er pisseirriterende, at vidnerne kommer og banker på deres dør. Mange synes, deres regler er alt for overdrevet. Vidnernes mening om os. Hvis du spørger et vidne, hvad de synes om dem uden for trossamfundet, vil de helt klart have et negativt svar. De er meget imod kristnes fortolkning af Bibelen herunder treenigheden, opfattelsen om Jesus osv. Vidnerne kan ikke forstå, hvorfor der ikke er flere strengere regler i de andre religioner eller bare i samfundet. Hvad tror Jehovas vidner på? Jehovas vidner bliver ikke anerkendte som kristne af de kristne, men deres tro står under kristendommen. De tror på Gud som skaberen og på Jesus Kristus som Guds søn. Men Jesus Kristus er ikke Gud, som i andre kristne lærer om treenigheden. Det står der nemlig ikke noget om i Bibelen. Jehovas vidner mener, at Jesus blev indsat som konge i Guds rige i himlen i 1914. At blive døbt er en personlig beslutning, en person selv må tage, når personen føler sig klar, ifølge Jehovas vidner. Vidnerne har tit sagt, at dommedagen vil komme. De mener, at vi lever i den tid, som i Bibelen kaldes de sidste dage. Bibelen er en vigtig bog for Jehovas vidner, og dens ord tages bogstaveligt. Det er vigtigt at missionere og omvende for at redde flest muligt, fordi det kun er Jehovas vidner, der bliver satset på at overleve dommedagen. Hvorfor mister Jehovas vidner medlemmer? Jehovas vidner mister medlemmer, fordi hvis dem fra Jehovas vidner bare bryder en regel, bliver de smidt ud af deres trossamfund, så der er mange, der synes, at de trænger til den længere snor. Hvilke konsekvenser har vidnernes regler? Jehovas vidner har en masse strenge regler, og det har nogle konsekvenser for medlemmerne af dette trossamfund. Her er nogle af reglerne. Man må ikke deltage i konkurrencesport, lade sine børn deltage i en lejrskole eller klassefester, tage på diskotek, onanere, fordi deres ledelse mener, at onani kan være skadeligt og måske føre til depression og begær. Brug bandeord, det gælder også meget milde ord, som f.eks. sørme og pokkers, drikke sig fuld, ryge tobak, tage narkotika, få en abort, udføre homoseksuelle handlinger, se og læse pornografisk materiale, herunder også lytte til noget, der er pornografisk relateret, eksempelvis telefonsex, sex før ægteskab, deltage i barnedåb eller bryllupper i andre trossamfund, selv ved nære familierelationer, stjæle eller lyve, blodtransfusion. De her regler kan have mange konsekvenser, især for de unge. Unge, der er en del af trossamfundet, kan ikke deltage i særlig mange arrangementer med deres venner. Det er også svært at have et godt sexliv og dermed også et godt forhold. Unge har ikke særlig meget mulighed for at deltage i den sport, de er interesseret i, da det er imod deres regler. Hvis en pige inden for dette trossamfund bliver voldtaget og derefter gravid, kan hun ikke få en abort, hvilket er et kæmpe problem, da man selvfølgelig ikke vil have et barn ud af det. Men man må som sagt heller ikke modtage blod. Det kan være utrolig nederen, hvis man har brug for blod, for man må ikke modtage det. Hvis kvinder har brug for blod under fødslen, dør de, og måske dør barnet også.
Hvad har religionen til fælles med de religioner, vi selv kender? Jehovas vidner, islam og jødedommen har de fleste af deres regler til fælles. Dog er der nogle forskellige konsekvenser, hvis man overtræder dem. Overtræder man en regel i Jehovas vidner, bliver man smidt ud af trossamfundet, og man må ikke have kontakt til sin familie, hvis de også er en del af Jehovas vidner. Derimod, hvis man overtræder en i islam, bliver de brændt af deres gud Allah efter døden, og hvis man overtræder en i jødedommen, kommer man i helvede efter døden, hvilket er det, de selv tror på. Ritualer og traditioner. Jehovas vidner mødes hver tirsdag, torsdag og søndag. For eksempel om torsdagen mødes de i private hjem og snakker om bibelspørgsmål. Nadver er noget, de fejrer kun én gang i år, som fejres på den dag, Jesus kun de salvede og spiser og drikke.